kære farmakonomer i region, kommuner og stat. Overenskomstforhandlinger er nu afsluttet, og afstemningen om de offentlige overenskomster er godt i gang. Hvis du ikke allerede har stemt, så håber jeg, at du vil gøre det. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan foreningen ser på resultaterne. Det klart vigtigste resultat er, at det lykkes at lande en aftale, der ikke bare sikrer vores realløn, men at reallønnen faktisk bliver forbedret. Så vi får en reelt bedre købekraft. Jeg vil give et par eksempler på. Både på det regionale og det kommunale område har vi fået hævet erfaringstillægget markant. Det træder allerede i kraft 1. april 2022. Det betyder, at en farmakonom på det regionale område med 10 års erfaring, der lige nu har en løn på omkring 29.000 kr. I måneden, i 24 vil få 2.070 kr. Mere i løn hver måned. De beløb er inklusiv pension. Hvis den samme farmakonom var ansat i en kommune, igen til 29.000 kr. I måneden med løn og med mindst 4 års anciennitet, så vil lønnen i 24 være 1.994 kr. Højere hver måned. Igen inklusiv pension. Det er altså rigtig godt, når nu man tænker på, at resultatet er forhandlet midt under en pandemi, som presser hele vores samfundsøkonomi. Der er også en lang række andre resultater. Den vil jeg kort lige fortælle lidt om. Der har været stort fokus på seniorområdet. Du kan spørge din TR, hvis du vil vide mere om, hvordan vilkårene for senior er forbedret hos dig. Forhandlingerne har også haft stort fokus på det psykiske og det fysiske arbejdsmiljø på arbejdspladserne. Arbejdsmiljøet er vigtigt for foreningen. Vi er nemlig helt klar over, at mange af jer er presset og udfordret med et ret højt arbejdspres. Vi har sikret overenskomstdækning på hele statens område. Det betyder kort og godt, at det ikke længere skal være i tvivl om, du har omfattet vores overenskomst, når du bliver ansat i staten. Og det kan altså få ret stor betydning for den enkelte. I hovedbestyrelsen er vi helt enige om, at det samlet set er et ret godt resultat. Og derfor kan vi kun anbefale, at der stemmes ja. Derfor, hvis du ikke har stemt, så skynd dig at stemme. Det er vigtigt.